Der er måske nogen, der forbinder et museum med ting, man ikke må røre ved, og man skal gå forsigtigt rundt og kigge på de her ting. Og vi er på Appelines Gård, hvor der også er ting, man ikke må røre ved, men der sker en masse over på den anden side af vejen. Hvad er det, der sker? Jamen, hver onsdag her i højsæsonen, og faktisk langt ud på efteråret, der har vi redningsøvelse, hvor man kan være med til at sætte en redningsstol op, som i gamle dage blev skudt ud med raket til de nødstedte skibe, sådan så man kan få reddet søfolkene i land. Og det er det, man kan prøve lidt af, hvordan sådan situation er. Men selvfølgelig ikke helt så barsk som i gamle dage. Ja, fordi de står dog på land, så man får ikke våde fødder, har jeg set. Men nu siger du skudt ud med raket. Altså det lyder alligevel ret voldsomt. Ja. Jamen, det lyder mere voldsomt, end det er. Det er simpelthen en lavpraktisk ting. Man bliver god til at bruge krudt, og så finder man ud af, at i stedet for at sende redningsbåden ud igennem den farlige brænding og risikere redningsfolkenes liv, så opfinder man et raketsystem, så man simpelthen skyder en raket ud til det nødstedte skib. Og i den raket er der en meget tynd line, og så gælder det om at fange den line ude på skibet. Og så trækker man et tykt tov ud og en redningsstol, sådan så man i redningsstolen kan trække søfolkene ind igennem brændingen, i stedet for at skulle sejle ud igennem den. Og det lyder lidt som sådan en geogearløs opfindelse, men det virkede simpelthen, og det reddet mange folk i land. Ja, det virkede, og det blev brugt, og det reddede folk i land. Så desværre ikke alle, men rigtig mange blev reddet på den måde. Ja. Ja. Nu står der 1871 her på Appelines Gård. Var det også omkring den tid, at man brugte det system? Ja, det var lidt senere, at man begyndte på det, men redningsbådene og redningsvæsenet i det hele taget er der i slutningen af 1800-tallet, at man begynder at systematisere redningsaktionerne. Skibe har jo strandet altid, i al den tid, der har sejlet skibe på Vesterhavet, og det er jo i flere tusind år, der er skibe strandet. Men man har ikke haft mulighed for og redde søfolk tidligere, andet end hvis der var nogle fiskerbåde i nærheden, som havde nogle modige skippere, der så sejlede ud og reddede de nødstedte folk. Men der i slutningen af 1800-tallet, der opfinder man redningssystemet, sådan så man får redningsbåde, der var såkaldt synkefri. Det var de bare ikke helt, men de kunne gå igennem brændingen, også selvom den var voldsom og med meget mange meter høje bølger. Men det er som sagt lidt mindre dramatisk, når man kan komme her onsdag i juli og august og kigge, og jeg faktisk også være med til. Altså, hvad er det, man kan bidrage med under den her lille forestilling? Jamen, det man oplever, det er først, så får man en kort fortælling om systemet og hvordan det fungerede, sådan så man er klædt godt på, kan man sige, med lidt viden om det. Og så finder man alt udstyret frem til at kunne rejse redningsstolen op, og så har vi bygget en mast. Det er selvfølgelig ikke en mast på et skib i dag, men det er en mast, vi har rejst, så man kan kravle op i. Og fra den, der kan man så sidde i redningsstolen, og så kan man blive trukket i land. Og det er meget familier, der er over på den anden side af vejen, har jeg set. Altså det lader til, at det er en god familieoplevelse. Ja, helt sikkert. Og i dag, der er det højsæson, og vi har mange gæster, så derfor så er det primært børnene, der prøver. Når vi er lidt ude på ydersæsonen, så får de gamle også lov til at prøve. Ja. Ja, den skal vi også have med. Ja. Tusind tak. Tusind tak. Og så skal vi have redningsstolen med. Og det er vigtigt, at I tager den rigtige. Vi må ikke tage den der. Den har nemlig museumsnummer. Så I skal helst tage den redningsstol, der er på den anden side. Fantastisk. Ja. Og den der vil jeg gerne have. Den ende skal være dernede af, og den ende skal være her. Den her ende. Ja. Så I bliver nødt til at vikle den lidt ud, og det kan godt være lidt af en kamp. Ja. Den har sit helt egen vilje, det tår der. Det prøver jeg. Kom med. Ja. Og vi kan faktisk også... Skal vi se. Og det samme gælder det her tår. Man må gerne gå i gang med hjælp. Vi skal have denne her. Den skal ned i den retning. Og så må man gerne begynde at folde ud. Her i dag får vi lov til at arbejde med tovværk. Så,
alle diese Dinge. Erst kommt diese kleine Kabel, diese kleine Sehne raus und dann mit dieser kamen all diese anderen Dinge raus für die Schiffe. Und mit diese Leiter und mit diese Sehne, dann kam auch ein kleines Holzstück. Und an diesem Holzstück, das schreibt man, welche Dinge man soll machen mit diesen Dingen. Und dann schreibt man im Englisch, aber im sehr westjütlandische, dänische Englisch. Aber man konnte trotzdem verstehen. Er du klar til at være mod sømand? Ja. Det er jo godt. Så skal du se. Ja, du skal så. Men jeg skal nok lige give dig guide der lidt, ikke? Jeg har noget vand til dig. Tusind tak. Ja. Ja. Prøv at se her. Det vi gør nu, det er, at vi skal op i masten. Og der er det vigtigt, at vi passer på hinanden. Så jeg kravler op på den ene side, og du kravler op på den anden side. Du får den her side, ikke? Så skal du have denne her med. Og så til at starte med, så tager vi den lige. Så tager vi den faktisk bare lige ind her, ikke? Og så lige om lidt, så fortæller jeg, hvad der skal. Skal den der hele vejen op også, eller hvad? Ja, den skal vi. Den skal faktisk ned i den anden ende. Den skal ned til selve stolen. Okay. Så jeg går op med den øverste først. Og så skal du komme med den næste. Er du klar på det? Nå, så skal man... Så først så kravler jeg op. Ja. Så sætter jeg denne her. Så kravler jeg ned igen. Så skal du op. Og så skal du sætte den der på. Deroppe. Ja. Og jeg skal nok guide dig i det. Vi gør det sammen. Er du klar? Jeg skal nok se til, når du skal vinde krav. Så skal du se. Så er det, du skal begynde at kravle op af. Og så er det, vi skal have sat rebet på her. Hvor? Så du skal lige give mig rebet. Så skal du stadigvæk holde ved. Fantastisk, flot klaret. Skal jeg bare gå ned? Nå, lige om lidt skal du. Prøv at se. Så gør vi sådan her. Det ser da rigtigt ud. Den unge redningsmedlem, han er nu ved at fastgøre redningsstolen til linen der. Alle i redningslaget var frivillige. Det vil sige, at man er frivillig lige indtil stormen kommer. Så er man ikke frivillig mere, så kan man ikke tage det tilbage igen. Så alle Leute in die Rettungsdienst var frivillig. Aber man sind nur freiwillig in normale Seite, wenn die Sturm kommst, dann ist man nicht freiwillig mehr. Så skal vi bruge nogen, der er gode til at sy. Vi skal simpelthen have trådet denne her. Så hvis der er nogen, der har en indre syrske, så er det bare nu, man skal i gang. Vi skal denne her igennem. Det kan være, det er jer to. I er godt, det passer også godt i højde med, at den ene kan løfte, og den anden kan stikke igennem. Vi skal have løftet den højt op, og så skal du have den der igennem. Og den skal du have bakset igennem. Det er faktisk lidt svært. Vi lukker den lige her. Den skal der igennem, ja. Og I skal jo sørge for, at det vender den rigtige vej. Det er så simpelt det her, at hvis vi gør noget forkert, så virker det ikke, og så vil vi prøve forfra. Det virker ikke rigtigt herhen. Endnu i hvert fald. Ikke endnu, men vi nærmer os da. Vi kan ikke helt afgøre, hvad vej den her skal vende. For det første så er I vandt den helt rigtigt. Så det er jo et godt tegn. Vi er godt med, at den er vandt helt perfekt. Men vi skal have den ned, for vi skal vel have noget i krogen. Nemlig, så vi skal, for det første så skal vi have fundet de der huller, den skal sidde i. De er helt tilbage her. Så I skal lige så stille trække den tilbage. Og så skal I ned i hullerne. Det kan være, hvis I bare ligger den lidt ned her, så ryger den ikke den forkerte vej i hvert fald. Sådan der. Og så arbejder vi bare tilbage med den her. Kan I finde? Der var det ene hul. Sådan der. Og så skal vi nå en anden hul helt derovre. Ja. Nu begynder det lige. Og så skal vi have den der i, ja. Og så er det faktisk, ja. Lige om lidt, så skal vi skal lige vente, for vi skal lige have den strammet helt. Det vil sige, vi skal faktisk have den der ned, så vi kan få den krog der i, som du står med. Ja. Så I skal lige så stille have den her mod, lige så stille, så læner vi den over. Og så er det, vi skal have den der i. Det er ikke, det bliver mere og mere logisk, jo længere vi kommer hen det her. Så der må en, der gerne må holde den her. Sådan der.
Og så skal jeg lige have det andet tov på her. Lige om lidt, så kommer det her til at give rigtig god mening. Men først lige om lidt. Så prøver vi lige at slippe. Det ser rigtig godt ud. Kan vi prøve, om vi lige kan bare give den en tand mere? Det er ikke meget, der skal til. Vi prøver lige en gang mere. Hvis I prøver at gøre det samme igen, løft op der, og så pres der. Og I må gerne hive her igen. Hvis den bare kan få lidt mere, så er det faktisk rigtig godt. Og jeg ved godt, det er bøvligt, men den er der næsten, ikke? En tak mere, det gør simpelthen forskellen. Og I prøver bare at slippe igen. Det så meget bedre ud, gør det, ikke? Sådan. Det er fint. Så er det. 12. Rigtig godt. Nu ser det selvfølgelig meget fredeligt ud med sådan her store A-ramme. Den havde de sådan set også og brugt til øvelser. Men langt de fleste gange, så har man ikke tid til det, når der er et skib, der er strandet. Så smider man så bare et anker ned i selve stranden. Og så bliver de her søfolk bare trukket direkte igennem bølgerne. Så I skal forestille jer i dag, der kommer det til at se rigtig sjovt og hyggeligt ud. Dengang var det måske ikke helt altid lige så sjovt og hyggeligt. Til gengæld så bliver man reddet. Ja, og imens så må I gerne begynde at overveje, om er I en strandet sømand eller søkvinde? Eller er I et værdsat medlem af redningslaget? De stakkels søfolk, de skal være ude ved deres skib, helst bag masten. Og alle vores redningslagsmedlemmer her, de skal gribe en af hver af de her. Og så fungerer det på den måde, man griber fat i tovet, og så løber man med tovet. Er I med på det? Prøv at gribe fat i tov, så prøver vi det et par gange. Så kan jeg nemlig kravle op. Skal vi komme på den anden side også? Har vi redningstjeneste klar? Det var godt. Hvad siger du? Så skal jeg op og sidde her. Her sidder jeg jo godt og sikkert. Men eftersom mit skib er ved at synke, så er jeg faktisk ret travlt med at komme derhen. Det vil så sige, vent. Slip derovre. I skal slippe. Slip og hiv. Slip tovet. Løb. Og jeg hopper lige op. Sådan der. Ja, en lille detalje. Når jeg råber slip, så skal man slippe tovet. Så, men lige sagt, de deneste vorte slip, men hvis man loslassen. Så, når der bliver sagt slip, så skal man slippe tovet. Når der bliver sagt hiv, så skal man hive i tovet. Så hive og slippe. Det er nemmere, at det er det faktisk lidt. Så holder jeg den for dig, og så skal du bare kravle op. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er jo en klassisk svævebane, og ideen kommer herfra. Og så skal du ned og sidde på brættet. Man kan godt have fødderne der, hvis man vil, men man må også godt hele vejen igennem. Og så tager du bare lige fødderne lidt op. Og så siger vi... Slip! Og hiv! Sådan.